Gisle Fagfortalt, Jack Nørgaard og Jan Bygning har altså kun en reel venstrefløj med. Og nu vi karriere Lloyd Dickinson på positionen. Og det samspil her, Christiansen Gravholt, det er efterhånden verdenskorten, i hvert fald i Danmark, og det ser ikke ud til, at informationerne de er sluppet helt til Tyrkiet. Haft meget let ved at spille Gravholt fri et par gange her. 6-målsføring. Det man så kan ærge sig over, det er Gravholt, man har Torsgaard, som i gode dage spiller fantastisk håndbold. Den er garanteret blevet væk fra sin mor til at gå og spise. Jeg tror, det er grænkorten, der går stykker i. Så går det altså ikke med dem i forsvaret. Det er et problem i en stor kamp. Ja, i en stor kamp, og det er det der udskiftningshalløj, der er en problematik, og det giver mig tvivl, så har de jo fuldstændig konsekvent brugt Gravholt og har gjort det fint. Og det er jo, vi snakker en helt stor kamp. Det har jo også været meningen længe, at Susanne Torsgaard skulle spilles ind, så hun kunne gå forsvars- og angrebsdelen, men den problematik er meget ikke forløst endnu. Og nu er det Torsgaard mange til det helt værsgo. Der er ingen grund til, at Torsgaard der bliver så er Gravholt, for ja, det ser Christina Christiansen med det sammen.